Hej drenge og piger. I dag skal I lære, hvordan vi bygger et afsnit i en opgave op ved at bruge det, vi kalder centreringsprincippet. Det at bruge centreringsprincippet i et afsnit vil sige, at den hovedidé, man gerne vil frem med, er udtrykt i en emnesætning. Emnesætningen, det er afsnittets kerne, det er centret, emnesætningen præsenterer afsnittets hovedidé i relation til hele temaet i teksten. En emnesætning, det kan for eksempel være en påstand, et generelt udsagn, et spørgsmål, et citat, det kan også være andre ting. Og emnesætningen står som regel først i afsnittet. Og på den måde, så sørger man for, at der er en klar logisk sammenhæng mellem emnesætningen og de støttende sætninger. Og man sørger også for, at den sammenhæng bliver tydelig for modtageren, altså når emnesætningen står forrest i afsnittet. Støttesætningerne, de skal jo udvikle og understøtte emnesætningen. Man kan også sige, at de støttende sætninger skal fortælle, hvorfor du mener det, du gør. Når du skal udvikle de støttende sætninger, så kan du tage udgangspunkt i spørgsmålet, hvad bygger jeg min emnesætning på? Hvorfor egentlig? Så der skal være den her logiske sammenhæng. Der skal også være en direkte eller indirekte forbindelse til tekstens hovedtema. Når man så er færdig med sit afsnit og skal til et nyt afsnit med en ny emnesætning, så er det vigtigt, at man markerer det med en ny linje og med en indrykning. Jeg vil gerne vise, hvordan centreringsprincippet er brugt i indledningen til en stil, som hedder Sig det med e-mails. Stop videoen et øjeblik og læs indledningen igennem. Indledningens første sætning, samtalens præmisser, har i sandhed ændret sig. Det er indledningens emnesætning. Så det er det, hele indledningen handler om, at der er noget, der har ændret sig i den måde, vi kommunikerer på. Samtalen korresponderer også med titlens e-mail. I de næste sætninger, som er støttesætninger, der får vi nogle eksempler på, hvordan den her ændring har fundet sted. Kun de få mødes ved gadekæret til en snak på tomandshånd. Vi søger ikke samtale i supermarkedet, og vi har det ganske udmærket ved at gennemgå vores bustur i absolut tavshed. Så det her 3 eksempler på steder, hvor vi tidligere har mødtes til en samtale i det fysiske rum, men hvor vi ikke længere gør det. Dernæst ser vi sætningen, teknologiens fagre nye verden har muliggjort en konstant, men ikke verbal kommunikation mellem mennesker. Det er en støttesætning, som støtter emnesætningen og siger noget om årsagen til, at samtalens præmisser har ændret sig. Så det er en årsagsforklaring, og det er samtidig en støttesætning til emnesætningen. Til den støttesætning kommer der igen nogle eksempler. Hvorfor fylde en togtur med en samtale, når kæde-sms kan udsendes i flæng? Vi føler ikke længere et behov for at tale med mere eller mindre fremmede mennesker på gadeplan, når vi kan være online på Facebook. Skulle vi alligevel føle en pludselig ensomhed komme snigende, ja, så kan vi bare gribe vores mobil og ringe til vennerne. Så det er også nogle støttende eksempler til, hvordan teknologien har ændret den måde, vi kommunikerer på. Til allersidst, så kommer indledningen her med en pointe. Så hele pointen med, at med det her afsnit, det kan man sige, er, kommunikationsmulighederne har aldrig været flere, men samtidig har den egentlige verbale kommunikation mellem mennesker måske fundet sin udløbsdato. Pointe. Her ser vi jo, at skribenten måske beklager det en lille smule, at der er sket den her ændring,
ved et ord som udløbsdato. Og det hele det relaterer jo til hovedemnet, som er noget med at sende e-mails. Kort og godt så har vi set, hvordan et godt afsnit det består af en emnesætning med nogle støttesætninger, og de her de skaber en sammenhæng indbyrdes, som har en forbindelse til hovedtemaet.